det gode gange tre. Ikke? Ja. Ja. Det, vi har jo lige været på scenen for at fortælle om business success the feminine way. Og du er jo en fantastisk rollemodel inden for det, du har skabt en business, som er en succes, som er en international succes, som er ved at ekspandere til Kina lige om et øjeblik. Så hvordan har du gjort det på den feminine måde? Altså, da jeg startede Kudibald for 10 år siden i 2003, der var jeg meget bevidst om, at jeg skulle have hjælp til det, jeg ikke selv var god til. Og jeg fik en partner ind, som kunne supplere mig. Og jeg afgav 50% af firmaet til ham, men det var jeg helt bevidst om, at jeg hellere ville eje 50% af noget stort, end 100% af noget, der bare ville ligge og ulme. Så det at få hjælp til det, man ikke selv kan, og at turde dele med andre, det tror jeg er rigtig vigtigt. Ja, vi snakkede faktisk på scenen om mange, altså en ny måde at lave business på, fordi mange kvinder har jo været sig mod at lave business, fordi de ikke vil gøre det på mændenes måde. Men at det faktisk er muligt at lave business på en ny måde, hvor vi både bruger yin og yang. Og der tror jeg, at det der med at få hjælp er en af tingene, vi snakkede også om, at networking er fuldstændig essentielt. At man er sammen med nogen, der tror på en, at man er sammen med nogen, der supporter en, men også nogen, der kan hjælpe en helt konkret. Ikke? Jeg laver jo rigtig mange iværksætterindecirkler, og der kan jeg se, at det løft, man kan få af hinanden, er utrolig væsentligt og faktisk uvurderligt, fordi man bare vokser hurtigere, når man er i en kreds, der tror på en, end hvis man var helt alene og var den eneste, der gjorde det. Ikke? Så det er nemt at tabe troen. Så snakkede vi også det der om at få hjælp på hjemmefronten. Meget vigtigt. Ja. Au pair er vi begge to, tyr vi begge to til, og vi snakkede om at bruge sin intuition. Jeg spurgte dig, hvordan Søren finder du på alle de der kollektioner, der bare sælger og sælger? Det er jo enhver designers drøm, eller enhver iværksætters drøm at lave noget, der sælger. Hvordan opfinder du produkter, der sælger? Altså, jeg lytter meget til min egen mavefornemmelse. Selvfølgelig konsulterer vi også de store trendbureauer hver sæson, hvad de forecaster skal være de nye farver, de nye silhuetter osv. Men the end of the day, så lytter jeg til min egen intuition og siger, at det her noget, som jeg tror på, vores kunder vil gå i, og kunne jeg godt selv tænke mig det også. Så du bruger også din passion og din ufattelig gode smag, altså, det er jo helt vildt. Jeg er så glad for dine ting. Har du et godt råd til andre kvindelige iværksættere? Jamen altså, i starten, så er det enormt vigtigt, at man bruger sit netværk. Meld ud, hvad er det, du gerne vil, og lige pludselig, så er der nogen i dit netværk, som på en eller anden måde kan hjælpe. Og så, jo mere man konkretiserer det selvfølgelig, så jo bedre hjælp kan man få. Jeg tror, at i starten, hvis man har et produkt, som man skal sælge, så er det at få taget billeder, noget visuelt, super vigtigt at få lavet noget professionelt materiale med billeder. Det er meget nemmere at forstå for folk, end hvis man bare skriver side op og skriver side ned. Mm. Og for mit vedkommende vil jeg sige, at mit gode råd, jeg er fuldstændig enig med, hvad du siger, og jeg vil supplere med at sige, at jeg synes, det er vigtigt, at man er bevidst om, at man har to slags muskler, og man bruger begge. Mm. Altså bevidst om at give sig selv den pause, hvor man lige kan få den gode idé. Altså ture træk, så ture investere i stillhed, ture investere i yin-siden, modningen, sådan så, at man ikke haster afsted og får lavet et eller andet forhastet. Altså, jeg synes, du sagde det meget godt. Du sagde, at kunne de bare gøre noget, så gør vi det ordentligt. Ja. Og det er jo også det der med at ture, at hellere tage lidt længere tid, end at forhaste noget afsted. Det er det, jeg ser i de der iværksætterindes cirkler, at når de tør det, og samtidig, og det er jo enormt vigtigt, at handle på sine idéer og bruge sit netværk og omsætte idéerne til realitet, jamen så tror jeg, at man faktisk har opskriften på en rigtig god business. Og det kan jeg i hvert fald se på de vaccinerne, jeg underviser, det er, at det kan godt være, at deres start er lidt langsommere, netop fordi de lige skal modne idéen, men når de så først er afsted, og hvis de virkelig bruger begge muskler, jamen så er succesen jo ligesom i hus. Og synes jeg også, du er en god rollemodel for det der med at tænke internationalt. Det tror jeg altså er vigtigt. Og det gjorde du faktisk ret hurtigt. Jamen altså lige fra starten, der tog vi på messer i udlandet, i Paris og i Berlin og Düsseldorf og Milano.
Og det var helt essentielt, og har i hvert fald vist sig senere hen også, da finanskrisen trådte ind, at det var et rigtig klogt move at have spredt sin risiko på forskellige markeder. Og heldigvis et af vores største markeder, som er Tyskland og Norge, der har krisen ikke været så graverende. Så på den måde er vi kommet rigtig godt igennem krisen. Hvorimod, hvis vi kun havde satset lokalt i Danmark, så havde vi været meget, meget hårdere ramt. Ikke? Mm. Jeg tror faktisk, der er et kæmpe potentiale for den her danske kvalitetssans ude i verden. Men igen, det er sådan et paradigmeskifte for os at tænke stort og tænke internationalt. Ikke? Så, altså jeg kan virkelig se, at det er det, jeg ligesom laver de der cirkler for, det er for, at der er en kreds, der tror på en og hjælper en. Men det der også, så lykkes det også sooner or later. Ikke? Ja, ja. Men så vil jeg lige sige, at kvinder kan også hjælpe hinanden, og det her, det gør jeg faktisk er spontant. Jeg er helt vild med dit tøj. Prøv lige at se den der genial jakke. Og hvis nogen vil have noget af dit tøj, så kan man faktisk skrive det på din mailingliste og blive tippet om lagersalg, som er en rigtig god investering. Og være advaret om, at man kommer hjem med en pose fyldt med ting. Og det er på kudibal.dk, ikke også? Ja. Og hvis nogen vil vide mere om iværksætteri og feminin lederskab, så kan de finde mig på Kirsten International. Og så kan vi jo tage den videre derfra. Og så forhåbentlig mødes vi i Kina en dag. Ja, det gør vi helt sikkert. Det håber jeg meget. Ja. Kærligt. Var det det? Okay. Det er bare